se, hvor skævt det er. Så får jeg point. Du har ikke boldøje, Magnus, hva'? Hvor er den? Hvor er den da? Nik til den. Får jeg point her? Ja, prøv at nikke til den. Den er hård. Nej. Se lidt, hvor skævt. Nej, det var fjollet. Den tror jeg står og drejer rundt og bliver sættet ligesom Dirk. Jeg skal prøve at optage, hvad hedder det. Det har jeg ikke prøvet før nemlig. Hvad? Optage? Ja, ligesom videokamera, så prøv at se. Videooptager. Jamen jeg har ikke prøvet det, så skal jeg prøve at se, hvordan det virker.